Jeg skulle have noget, det lige mangler lige at få den offentlig. Noget, det lige igen kom 10. Jeg har slaget 70 videoer i dag snart. Fik spist min parisertorst. Lad os komme ud med den. Den er 10 om 5 minutter. Jeg vil sænge og sætte videre her. Så nu skal vi lige have en tår vand. Så, jeg fik lavet en masse videoer i dag, det er så kun okay. Så, det er selvfølgelig alt for mange, så det ved det godt. Så. Så, jeg ved ikke, hvornår jeg uploader. Det kan godt være, at jeg først uploader det i morgen, fordi jeg vil være træt. De har lavet 70 videoer og sådan. Så med klokken er 10, så er det op på 10:15 og sådan. Jeg kan sidde og klikke 500 gange mere nu. Så, lad os komme og seng. Jeg skal lige vaske hænder. Lad os komme i seng. Yes. Jeg skal i seng, ikke for at sove, men for at se mere video. Skal lige ud med min tallerken her. Video offentlig. Sådan. Kommer hjem med den sluk. Klokken er 10. Nu er væk ud og sat til. Så. Så videre jeg vil have de her shorts af, men det vil jeg gøre, når jeg slukker mit kamera. Så kører jeg 2 timer med de der bjerge med sne. Yes. Det er nok rigtig smart at få ødelagt det kamera.
tabt det flere gange. Lad os se videre. Så vil jeg have mine shorts. Så ser der mere ørkenagt ud, når du står langt væk. Men mangler 3 timer endnu. Så det ligner sådan en canyon, men der er ikke nogen ingen kaktus. Jo, der er kaktus til højre nu. Små, tror de hedder fine kaktus. Det var altså, at vi kommer ud af ørken efter det der. Det finder vi ud af lidt.